Excuse me, sir. I know the law. I don't have to put my window down all the way. What's your badge number? All right, I'm a lawyer, and I'm a lift lawyer. What's your badge number? Your baby fell off the roof of your car. Nå, skal lige lave et navn her. Og hvad fanden laver du? Ja, okay. Hvad fanden slår du på mig? Au! Fuck med, hvad slår du? Tænker jeg nok ikke også, makker. Nå, ja, okay. Med det der træls, du skal slå mig. Nå, så du sidder og modder, hva'? Bare en lille modder. Jeg sidder sgu ikke modder. Nå, jo, du gør. Jeg sidder og filmer lige nu. Nå, ja, okay. Det er klart. Så du rører på Discord nu, ikke også? Du skal lige gå i afventer support. Ja, fuck. Du skal lige gå i afventer support. Hallo? Du skal ikke tage min cykel. Gå i afventer support, det er admin case nu. Jeg har ikke Discorden. Jo, du har. God undskyldning, ikke også? Nej, God undskyldning. Ja, okay. Tror du, jeg er dum? Hvad? Ja, jeg tænker nok. Ser ud til, at der allerede har været modder herinde. For knap så længe siden. Okay, så måske lige sætte farten lidt ned. Så vi ikke bliver instabandet. Nå, skal vi se her. Ja, det er godt. Kan du lige gøre det? Ja. Hvad fuck laver du, Dina? Hvad er så aggressiv dansk fra dem? Jo, hvad laver han? Der er politi. Hvad fuck? Ja, sådan der. Og han er død betjent. Og de er der. Det skal de satme ikke slippe afsted med, eller det er helt sikkert. Oh shit. Jeg håber ikke, de har fundet dem der. Ja, okay. Jeg står simpelthen og skyder folk deroppe. Det handler om at få gjort så meget som muligt, før der kommer en modder ind. Jeg tror, jeg skal bruge et lift ham der. Hallo? Vil du give et lift? Ja, hvad tror du er i gang i? Hvad? Det er troldmanden! Hvad tror du er i gang i? Det er troldmanden! Sagde man på at spare min motorcykel, er det forstået? Jeg undskyld, bror. Ja, den er ret sat. Hvad har jeg gjort, bror, mand? Undskyld. Jeg skal nok give dig mine penge. Ja, og det er alle dine penge. Kom med dem. Okay, jamen så lad mig sgu da komme bagpå. Du kan bare en hæver. Ja, jeg skal prøve. Jo, nu er der appen ved siden af mig. Jeg smider nu. Oh shit, hvad bander nu? Nå. Ja, det er jo hvad det er. Ja, den virker sgu. Hvad fuck har du gang i? Og den står til bums. Hvad siger du? Du har lidt plastik, er du ikke derfor? Du skal ikke holde der. Hvorfor ikke? Fordi du holder ulovligt parkeret. Er det bedre nu? Nej, for du holder stadigvæk ved den røde streg, hvilket du ikke må, så du holder bedre nu? parkeret. Nej, Hvor fanden skal jeg så holde den? du kan holde over i vores parkeringshus, lige derovre. Er du betjent? Det er jeg vagt. Når du er vagt, så det vil sige, du kan ikke smide mig i fængslet eller sikre mig for noget. Jeg kan civil anholde dig, og så kan jeg ringe efter Jeg kan ikke, hvis politiet, så kan jeg, få dig hvis jeg er anholdt. civil, jeg holder dig først, så kan du ikke gøre noget. Det kan du ikke, for jeg har ikke gjort noget galt. Jo, du har, der står og chikanerer mig lige nu. Det er chikane, det er Nej, noget det er dig, der ikke opført ordentligt. Jeg opfører mig ordentligt. Du skal kraftigt tage sådan til min ven, mand. Det er fucking kage, mand. Fucking kage. Hvordan snakker du til mig her? Nej, jeg holder her, det er en nødsituation. Jeg har brug for lægehjælp. Jamen, der er ikke nogen læger på hospitalet lige nu. Er der ikke læger på hospitalet? Hvad fanden er det for en by? Jamen, de har været nødt til at rykke ud. Nå. Jamen, så holder jeg bare her og venter. for at kritisere, eller hvad? Så holder jeg bare her og venter. Men du skal ikke holde her. Du skal køre over og holde, hvor du må holde. Så skal du stå og vente, ligesom alle andre mennesker gør. Jeg må godt holde den her, men okay. Nej, du Hvorfor skal må du holde ikke. der? Hvorfor skulle jeg ikke holde her? Det er en nødsituation, Fordi det har jeg du sagt ikke til Der jer. hvis der kommer en ambulance med fuld udrykning og skal holde her, så... Så kan de da bare Skal gå de i bare direkte ind i så kan de din da bare bil, gå i eller hvad? parkeringskælderen. Det kan Du du sgu må da også ikke bare gøre. holde den her. her. Det kan de også bare gøre.
Altså jeg holder allerede parkeret her, så hvorfor skal jeg til at flytte mig? Når de allerede er kørende, så kan de jo bare køre derover. Du har kraftet Nå, med... der var... Nå, det var en ambulanceredder. Ja, du skulle da stadig ikke lære, man parkerer dit lort, og så gå ind til dem. Ambulanceredder er da ikke en læge. Nu holder du op. Kan jeg ikke bare gå hver til sit? Hvad er det for en grim rundetrunde, der kommer der? Jo. Hvem, mand? Ja, hende sækken, der står Skal der du til flere højre. mennesker, eller hvad, mand? Skal du nu tage flere mennesker, Fuck, man, mand? hvad... Må jeg ikke det, eller hvad? Nå, der er bare ikke noget at lave. Jeg har det ytringsfrihed, jeg kan sige, hvad jeg har lyst til. Hvorfor, mand? Kan Ja. du fuck Sandra på røven, kan du, mand? Nej, det har jeg ikke lyst til. Det må du skal gøre, gå det må rundt du og gøre med lave din ven derovre. mennesker, mand. Du kunne også bare komme ud af bilen. Nå nej, det tør du ikke. Du fucking taber. Hvem er jeg, der fucking kalder hende for en rundetrunde? Hvad er det for en grim rundetrunde, der kommer der? Jeg fucking Det var mig, der gjorde det. Det var ham der, det er inde i bilen. Det var ham mig, der i gjorde det. bilen. Ham Fuck der dig i ind i bilen, føden, mand. mand. Jeg Fucking fucking skyder psykosen dig. der, Fucking mand. fed. Yes, sir. Han kalder også Yes, os for nære og alt sir. muligt, mand. Yes, sir. Han kalder også os for nære og alt Yes, muligt. sir. Så fed du er. Kom ud med dig, Fucking tyrker. racist. Hvad så? Fucking fed, mand. Hvad siger I, Kom drenge? ud med dig, mand. Jo, han har en kniv. Du har ikke Er det fået mig, en der dag. ikke tør noget? Ja, kom ud med Vi dig, står mand. 8 mand Så mod var en, venter og så på dig, siger I, det er mig, der ikke tør noget. Ja, Der er der ikke tør noget, Du får mand. selv ud af alt muligt lort, mand. Fucking. Hvad er det for en hvid kartoffel, der kom der? Jalla, mand. Hvad er det for en hvid kartoffel, der kom der? Jalla. Au! Ej, hvad fuck ved du, man? Du skal ikke både sorte piger. Ej, vi gamle svin. Lille satan! Jeg elsker sur. Yeah, boy. Ej, fucking tag det sammen. Der har lige været en app med mig. Nu er det fucking min tur, virkelig. Jeg fucking svæver, virkelig. Fucking dødt hul. Jeg magter det ikke mere. Er det helt klogt at gøre? Han er jo moderen. Jamen, hvad? Nej, det... Nej, jeg ved godt, hvem det der er. Troldemanden. Det er fucking troldemanden. Jeg sværger, det der, det er troldemanden. Ja, og kan man få lov til at fucking spille i fred? Jeg altså- undskyld, troldemanden. Utroligt, ja. Hvor fanden kommer jeg ikke op igen? Ja, men så lad lige være med fucking mod. Ja, men jeg modder ligesom heller ikke også. Jeg spiller også legit. Har du ikke set min video, eller hvad? Jeg er lyst. Jeg er okay. Spil. Dumme svin, mand. Hvorfor fuck har du slået på? Ja, hvad sagde jeg lige? Hvad? Hvad siger du til mig? Hå? Ja, nice. Fucking crackhead. Crackhead. Så. Hvad foregår der her? Jamen, han får mig først, for det var rigtig selv for fan. Nej, Så skal du ringe efter politiet, er du med? Det kan jeg da ikke, så jeg når jeg ikke er kommet i tide, for at jeg er død på jorden, det er helt sikkert. Ja. Det var der lige derovre. Nå, men det kan jeg altså ikke vide, så Vi er ved at skal jeg tage en bil herovre. Yes, sir. Skal jeg... De TP ud af min bil. Hænderne op, mester. Jeg bliver TP ud af min bil. Jeg ved ikke, hvad det er, men du skal i hvert fald have hænderne op nu, ellers så bliver du skudt med en taser. Ja, 2 sekunder. Hallo, så du, jeg blev smidt ud af min bil? Nej, det er til, så bare, du får karma nu, ja. Du bliver anholdt nu, så kan du være det. Hvis du går videre hen mod mig, så bliver du taset. Så får vi lige kommunemedarbejder herovre, så kan han lige... Du skal bare tage din anholdelse, skat. Ja. Ja, jeg blev TP'd over en fucking spasser modder, der smed ud af min bil, ikke? Og så kom politiet og anholdte mig, fordi de var med flugt. Jeg kan sgu da ikke for det, jo. Er du kommunemedarbejder? Jeg er kommunemedarbejder, jeg er kommunemedarbejder. Ja, jeg har også på video, at han går OC midt i et RP-scenarie. Ja, men hvis I begge to lige kunne komme i det bort, så kan vi tage den der. Siden du har med bilen. Det er bare i orden. Det gør vi bare. Jeg går bare lige ind til siden. Jeg har også video på det hele. Jeg har video på det hele, dreng. Bare roligt. Og jeg så det også. Har du video på det? Det har jeg, ja. Jeg har video på efter jeg begynder på jagten, så siger han, at han bliver TP'et ud af bilen i et RP-scenarie. Ja, men det gør jeg, jamen det er jo også rigtigt. Jeg kan ikke gå for, at der er en modder, der sidder og fucking gør det der. Så jeg på den måde siger jeg, at jeg fortæller Det virker som en dårlig undskyldning. Dig? Det virker som en meget dårlig undskyldning. Ja, det gør det. Ja, wow. Ja, wow. Ja. 536, jeg så kører videre. Nej, men det er lige 18 Nå, days. han vil godt have is på. Han kommer bare med dårlig undskyldning, ham der. Jeg har videoklip på det. Yes, sir. Jamen, så skal jeg heller ikke bruge mit skab. Nå, men jeg tænker, den der case der, den er afsluttet, så han skal bare have livstid. Stop lige nu, eller bliver kørt ned så. Nå, kunne I lige komme i support? Ja, jeg kører lige væk. Jamen, han havde video på det, ham der, så jeg tænker bare, den er kringlet.
genkender min stemme, ham der. Nej. Ja, og så? Damn. Nej. Kan jeg hjælpe dig med noget? Hvorfor synes jeg kan genkende din stemme? Det ved jeg ikke, nej. Men det er noget med, at der egentlig sidder filmliv, og han giver shoutout til Firelife, så du kan være helt rolig. Hvem gav shoutout? Det gav XP Gaming, han er anden lige nu. Han sidder og streamer. Hvad? Ja, jeg vidste ikke det. Nej. Nå, men det ved vi i hvert fald nu så. Han er live på YouTube lige nu. Ja. Nå. Tak for infotrollmanden. Det var så lidt. Ja. Men er du trold? Nej. Jeg ved ikke, hvorfor han kalder mig troldmand. Jo, du er. Prøv at, jeg bliver genkendt hele tiden. Okay, og det er ikke engang mig, der er troldmand. Folk siger bare, det er troldmand, det er troldmand. Mange abonnenter nu, det er ikke mig, der er troldmand. Nej, det er ikke troldmanden. Det er ikke troldmanden, hvis jeg ikke siger, det er troldmanden. Folk tror hele tiden, det er mig. Hallo, bare rolig, troldmand. Jeg har stoppet til dig, bare rolig. Jeg er ikke troldmand, siger jeg til dig. Hvis han siger, det er troldmanden, så er det han ikke troldmand. Ja, præcis. Jeg ved, du er troldmand. Præcis. Okay, så siger vi det. Ja. Nå. Jamen, jeg skal ud og lave noget godt RP, så jeg kan mærke, at der kommer noget VDM for den lastbil, og det er da helt sikkert. Prøv at høre, din autist. Du må ikke holde der, er det forstået? Jamen, han kan ikke køre mere. Jamen, han kan ikke køre. Så lad være med at køre den til at starte med, ikke også? Hvorfor? Fordi jeg siger det til dig. Ellers så kolder 18 på dig. Jamen, vi var i gang med en mission, okay? Jeg kolder 18 på dig. Så, nu venter vi på, at der kommer en admin, så kan jeg godt sige det, så rører du med røv. Ja, hallo? Det er fordi ham her, han... jeg kan ikke køre mere. Det er fordi ham her, det er fordi... Begge to, stille. Begge to, også lige dig. Nu, prøv lige, er det... Har jeg ikke lige haft fat i dig? Ja. Nej, det var ikke mig, det var min ven. Undskyldning er der nok af, hva'? Prøv lige at gå væk. Det var nervefejl. Prøv lige at gå væk, jeg kan få dem her. Ja, hov, det var nervefejl. Hov. Nu stopper du fandme! Jo, okay, det er det M18 case. Er det M18 case? Eller banner. Skynd. Jeg filmer lige nu, bare roligt. Det der, det finder jeg mig fandme ikke i, og det håber jeg også, du forstår. Så må du bare prøve at give lidt ned, da. Du bliver lige frosset, ikke også? Nå, han har fået... Ja, men det er jo dig, der bliver ved med at sige nervefejl, når det er, ikke også? Ja, det var en nervefejl. Men jeg vil gerne lige tage den med admin alene, uden du står der. Det kan du ikke få lov til, for jeg er en del af den admin case her. Det der sker, det er, at jeg kommer kørende her. Så når jeg går forbi der, så begynder han at fuldstændig ear rape. Altså sådan virkelig ear rape. Okay. Og så, så kommer jeg kørende her, og så begynder han fuldstændig ear rape. Så kommer jeg herover på den anden side. Og så prøver jeg, mixspam. Og så kommer jeg så herover, så går jeg ud af pilen og spørger, om man ikke lige kan dæmpe sig lidt. Og så begynder jeg bare fuldstændig at sparke løs min bil. Så træder jeg ud af min bil, og så begynder han på at slå mig ned, så kolder jeg den. Og så sætter man min bil igen, så den ikke går fat på mig. Jeg har en helt anden historie. Den vil jeg også gerne... Ja, det gider jeg ikke høre. Ja. Jo, okay. Okay. Det er gratis underholdning, det her. Men vi skulle lave sådan noget med de der to nej, jeg sidder lige og spiller Five. Jamen, der er en lille dreng i GTA, der sidder tud over, når jeg ved ikke hvad han laver. Hvad hedder det? Kom nu. Så det jeg gør, det er, at jeg kommer... Din mic virker ikke. Stop nu med at stresse på mig, seriøst. Din mic virker ikke. I de 536 kan ikke lige stille. Okay, undskyld. Så siger han der, hey, du må ikke holde her, jeg kolder admin. Og jeg har aldrig sparket på en bil, eller noget som helst, hvor skræmmerne også. Spørger jeg bare lige. De er her. Lige heroppe foran. Altså, så ruderne er smadret, men det... Præcis. Ja, men kan jo ikke sparke, det kan man jo ikke sparke. Jo, du kan godt, hvis du hopper op på den og bare står sparket. Jeg har fat i dig, og jeg har fat i dig. Du har ikke haft fat i mig. Nej, det var ikke mig, det var ham bagved. Ja, det var mig. Ja, det var lige før, det var ikke, jeg har ikke noget galt. Det var fordi, jeg havde vist på en admin case, der har jeg hjulpet dig. Det mener jeg faktisk, det der, Legit, stop med at lyve i admin case, ikke også? Jeg lyver ikke! I det 527. Jeg mener seriøst det der, jo, du sidder og lyver, Jeg lyver ikke! Jo, du gør. Nej! Prøv at høre, din historie, den hænger slet ikke sammen. Din historie hænger slet ikke sammen. Du bare min ven derovre, at vi skulle køre. Ja, han er din ven, Søren, holder 100% med dig. Er du admin måske? Er du admin? Må jeg høre? Jeg er fremtidig admin. Jeg ansøger snart, så jeg... Ja, det er ham der mongolen igen. I det 530. 530. 530, ikke? Ja, 530.